Den her bil er en Honda Inuit, eller Anyone, eller hvad vi nu skal kalde den. Det staves i hvert fald sådan, som I kan se det på skærmen. Det er en kompakt til mellemstor SUV. Sådan en SUV-agtig bil i hvert fald, fra Honda, fordi den er nu altså ikke mere SUV, end den har forhjulstræk, og den i øvrigt har en frihøjde på 13,5 cm. Det er nabolag, så meget SUV er der altså heller ikke over den. Men det gør heller ikke særlig meget, fordi det er en god allround-bil. Det er i hvert fald det, jeg har konstateret ved at køre i den indtil nu. Den er fuldt elektrisk. Den har en elmotor, en permanent magnetsynkron elmotor, som yder lige over 200 hestekræfter. Så jeg kan altså køre fra 0 til 100 km i timen på 7,6 sekunder. Og så har man altså også mulighed for at genoplade strøm, man kan ovenikøbet selv vælge, om man vil gøre det. Der er nogle biler, som har det sådan, at hvis man sætter den i sådan en ekstra genopladningsfunktion, jamen så er den i den der funktion, den der tilstand hele tiden. Og det kan altså nogle gange være forstyrrende, når man kører. Her der vælger man simpelthen, når man kører hen til et lyskryds, eller hvor man nu mener, man kan bruge den der genopladnings, den der regenerationsfunktion, så kan man simpelthen aktivere det ved hjælp af de der paler bag rattet. Som I kan se, så har jeg lavet hele systemet været lukket i øjeblikket, og det er lige så meget for os at give jer et indtryk af, hvordan kabinen den ser ud. I min verden, der er sådan en Honda altså meget lækker. Den er også meget delikat med de her læderdele. Jeg er ret sikker på, at det er syntetiske, tidsrigtige læder. Og så har den altså en elegance, som placerer en Honda som denne her i premium-kategorien. Og det skal man også forholde sig til, når man forholder sig til, hvad sådan en bil her den koster. Som I kan se, så regner det i øjeblikket. Og jeg spekulerede lidt på, jamen skal jeg køre en tur i den her bil i solskin? Nu var der ikke særlig meget solskin på programmet i den tid, jeg havde bilen til rådighed. Heldigvis har jeg haft mulighed for at fotografere præcis den her bil faktisk i forbindelse med kåringen til årets bil i Danmark 2024. Så det billede, som I så indledningsvis, det er fra dengang. Simpelthen fordi, at der var vejret meget bedre, end det er lige i øjeblikket. Eller er det egentlig dårligt i øjeblikket? Det kan man jo forholde sig til. Jeg har ligesom den holdning, at hvis man er parat til sådan et vejr som det, vi oplever nu, så gør det ikke så meget, det regner. Det er jo en del af det, at det er en del af klimaet, at vi har regn indimellem. Det er en del af det, som er nødvendigt for at få den der jordklode til at fungere. Og det er jo den selv samme grund til, at man bygger de her elbiler. Det er et forsøg på at reducere udstødningen, og det er jo det, man blandt andet gør med en bil som denne her. Nå, vi kan lige så godt starte systemet. Det gør man ved at trykke på en powerknap der. Så kommer der sådan en slags velkomsttone, og så kan jeg lige dreje rettet hen, så der sådan er lidt mere balance i tingene, og så kan I se, der er en stor skærm herovre. Sjovt nok er det i øvrigt en stor skærm, hvor man aldrig egentlig benytter hele, hvad står der, vi kan godt bare starte det der. Det er helt okay. Som I kan se, den er sådan inddelt i forskellige segmenter, og ikke på noget tidspunkt egentlig disponerer man sådan over navigationen på hele skærmen. Men altså, lad nu det være. Nu har jeg i hvert fald sat gang i systemet, og så kan I se, hvilke funktioner der er her. Man kan selvfølgelig vælge en masse andre. Og så kan I se, hvor langt vi kan køre. Det har været halvdårligt vejr. Temperaturen har været tæt ved 0 grader. Lige nu er de 6-7 grader. Det er blevet lidt varmere. Og jeg har 57% strøm tilbage på batteriet, og jeg kan køre, har den beregnet, 152 km. Det er jo altså ikke i nærheden af de der 400 km, som er det officielle WLTP-tal. Men der er mange forklaringer på det, og noget af det, jeg kan gøre, det er, at jeg kan slå den der, det der klimaanlæg fra. Hvis jeg gør det, så bliver det rækkevidden lige pludselig beregnet til over 200 km på de 57%. Jamen, så nærmer vi os altså de der 400 km, og det er altså stadigvæk under et, eller i koldt vejr, hvor batteriet det skal konditioneres og sådan nogle ting. Så jeg tror, som man ærligt talt, hvis det nu var en strålende sol, hvad hedder en strålende sommerdag, så ville det hele fungere ganske udmærket, og så ville man komme op på den der WLTP-rækkevidde. Det er mit gæt. Jeg har også prøvet at se på, når jeg slår den der til og fra, hvordan påvirker det i det hele taget forbruget af energi. Det beregner den nemlig løbende, hvad er gennemsnitsforbruget. Og gennemsnitsforbruget, det er altså på nuværende tidspunkt et eller andet sted, det vil jeg tro, vi kan se, når vi starter ud, det er et eller andet sted omkring 25 km på, 25 kWh på 100 km. Og det passer også meget godt med det der forbrug, som vi øvrigt har. Men vi kan jo lige så godt komme i gang med at køre. Den er forhjulstræk, denne her. Godt og vel 200 hestekræfter, et stort drejningsmoment. Og så har den altså en fordel, som Honda har gjort meget ud af selvfølgelig. Det gør de ved alle deres biler. Den har meget, meget fine køreegenskaber, i særdeleshed til en fugtevej, som det vi har her. Det er nemlig en forholdsvis tilgivende affjedring. Ingen grund til gearstænger. Hvad skal man med dem? Her trykker man bare på en knap. Skal jeg i bakgear, jamen så trykker jeg der. Og så har jeg i øvrigt, hvis ikke der var så meget vand på linsen i øjeblikket, et udmærket udsyn bagud. Men nu sætter vi den altså i fremadgående, for jeg tænker mig at køre fremad. Og så starter jeg lige den vinduesvisker igen, og den styrer vel så stort set selv.
hvornår den har tænkt sig at viske den der forrude rent for vand. En fuldt elektrisk bil. Ja, det er sådan en af de dage, hvor jeg virkelig glæder mig over, at jeg kører i en fuldt elektrisk bil. Fordi i det hele taget i en bil, fordi vejret er, som vejret nu er. Havde det nu været en sommerdag, så kunne det godt være, at jeg var sprunget op på cyklen og havde taget en tur i stedet for. Og så glædede mig over, at der trods alt er så mange biler på markedet i dag, der ikke udstøder særlig meget. Hverken elbiler gør det jo ikke. Ikke i nærmiljøet i hvert fald. Den her, det er også blæsevejr i øjeblikket, og den får kører på grøn strøm, som er skabt ved hjælp af nogle vindmøller. Og så kan man så sige, at derovre til venstre er der altså et drivhus. Det bruger ansynligt temmelig meget energi i øjeblikket, sådan som jeg kan se. Men ellers er køreoplevelsen helt i overensstemmelse med det, man normalt oplever i en Honda. Den har altså en forholdsvis tilgivende affjedring, men det er ikke det samme, som at den ikke er styrevillig. Den har en multilink baghjulsophængning. Og I kan se, der er lidt vand på vejen også. Og helhedsoplevelsen af bilen er, at den er en glimrende allround bil. Det er sådan en bil, som ikke fylder så meget, så jeg ikke kan finde en parkeringsplads til den inde i byen, hvis det er der, jeg bor. Jeg kan også hurtigt lade med, jeg tror, op til 80 kW. Jeg kan køre ikke kun inde i byen, hvor de har altså en lille bybil, en Honda E. Den er meget, meget lille, og den er ikke ideel til at køre med ude på landet. Her der har jeg en bil, der egentlig også er ideel til at køre med ude på landet. Og lad os nu se, nu kommer der en ordentlig lastbil derhen. Lad os se, hvordan vi kan smutte forbi den. Jeg tror, han kører ind til siden. Så kan det være, at jeg lige kan køre lidt oven i det mudder. Skal vi prøve at se, om det her det kan lade sig gøre? Ja, må det ikke. Selv uden firehjulstræk kan man altså udmærket godt gøre sådan, som jeg gør lige her. Og så er vi ude på vejen igen. Det kan jeg også gøre, fordi bilen ikke er så stor. Havde det nu været sådan en stor 2 meter bred bil, jamen, så ville jeg have haft lidt en udfordring der i hvert fald.